rimelig let. Ja, de vil have Ramsey skal have lov til at komme tilbage på banen. Og så får han lov. Venstrebenet, som vi kan se. Han spiller altså på El Canuses offensiv midtbaneplads. Og efterhånden fået godt fat i spillet for Mads Hermansen. Skip ud til Chowdhury, til Okoli, unge Page.